Vi støtter Danmarks Indsamling hvert år. Intet barn må sulte handler ikke kun om mad på bordet, men om at hvert barn fortjener et liv fuld af muligheder. Vi ser det som helt essentielt, at vi, der har så meget, også giver videre. Intet barn må sulte. Derfor støtter bandagist Jan Nielsen Danmarks Indsamling.